Det er ikke i orden. Hej søskende. Jeg ved ikke, om jeg har hørt om det her terrorangreb i Frankrig her forleden dag. Der var nogle folk, der var blevet virkelig, virkelig sure over, at der var nogle andre folk, der havde gjort krig med deres religion. Og så valgte de så at bombe det sted. Og det er næsten sådan, jeg har det lige nu. I ved godt, at min skole har en rigtig, rigtig god kantine. Med sodavand til rimelige priser. God sandwich. Og bedst af alt, dagens varme ret til 15 kroner, og så blev du mæt. Eller hvis du var virkelig sulten, så 25 kroner, og så blev du også mæt, hvis du var virkelig sulten. Og det var super godt. Stort set alle på skolen brugte kantinen, og mange fra den anden side af vejen brugte også kantinen. Og altså, det var super godt alt sammen, men helt ude på julen fik kantinen et tilbud om at spare 400.000 kroner. Det er rigtig godt. Det er et godt tilbud, må man sige. Problemet er bare, når man sparer, så er der noget, der må gå væk. Det første sted, vi så det, det var i solvandene. De steg lidt i pris. Det var ikke noget problem rigtigt. Vi fik jo sagtens overleve. Næste sted, vi så det, det var sandwichene. De blev mindre. Og de blev dyrere. Men det sidste sted, vi så det, som også virkelig var det, virkelig det, der gør mig sur, det er dagens ret. Ikke noget med, at de har fjernet den normale portion til 15 kroner. De har valgt at lave den store portion om til at koste 30 kroner i stedet for 25. Det betyder så, at jeg er nødt til at bruge 150 kroner i stedet for 75 kroner om ugen på at få frokost. Og oven i hatten bliver jeg nødt til at smide en stor del af den mad, jeg får ud, fordi jeg simpelthen ikke kan spise det. Faktisk betyder det, at jeg ikke rigtig har råd til at få mad hver dag. Jeg er nødt til at gå sulten hver anden dag. Og det er ikke rigtig optimalt. Derfor har en stor del af skolen simpelthen valgt at boykotte kantinen fuldstændig. Så de får deres sodavand fra Rema 1000, og de får deres frokost fra den lokale kebabsnækker. Der har vi allerede også et lille problem. Hvis det er billigere at købe mad hos kebabsnækkeren, så er det altså ikke, så er der virkelig noget galt med kantinen. Her i går, der ringede brandalarmen faktisk på skolen. Og vi har mange på min klasse, der var sikre på, at det måtte være, fordi der var nogen, der havde gået hen og sat ild til kantinen i ren protest. Det var det ikke. Men det var alt, hvad jeg havde for jer i dag. Jeg må se, at jeg kommer afsted, fordi jeg skal snart spise.